Du ser her på en ovn med mange gode funktioner. Den har teleskopudtræk, som vil hjælpe dig i det daglige, og så er den også selvrensende via pyrolyse. En rigtig god ovn med mere end bare det mest nødvendige. Som du kan se, så er fronten primært i stål. Al betjening foregår via panelet her i toppen. Ovnen har en kapacitet på 70 liter, så der er mulighed for at lave mad i flere lag på samme tid. Den er som nævnt også udstyret med pyrolyse og endda i hele to niveauer, alt afhængig af hvor beskidt ovnen er. Med regelmæssig brug så kan du altså holde ovnen ren i rigtig mange år. Den høje varme fra pyrolysen går simpelthen ind og forkulder alle rester i ovnrummet, så det er dejligt let for dig at tørre af bagefter med en fugtig klud. Den er som nævnt også medfølgende med teleskopudtræk, så det er let for dig at have begge hænder fri til at røre i dine retter eller vende din mad. Den er naturligvis også udstyret med ægte varmeluft, det vil sige, at den vil sørge for, at der er samme temperatur igennem hele ovnrummet, så du får et ensartet resultat på alt, hvad du sætter i ovnen på samme tid. Læg mærke til, at du får lidt ekstra tilbehør med sammenlignet med andre ovne. Du får ikke mindre end én brædepande, én rest og hele to bageplader med fra start. Så der er altså rig mulighed for at lave mad i flere lag. Ovnen ligger i energiklasse A, hvilket er helt fint, når den nu rengøres ved hjælp af så høj en varme, som den gør. Så i det daglige, der bruger den ikke ret meget i strøm. Du betjener som sagt ovnen via drejeknapperne og displayet her i toppen. Den har i alt 14 ovnfunktioner. Blandt andet har den varmluft, grill i flere niveauer, og så har den et optøningsprogram. Den er udstyret med et elektronisk ur, som kan bruges som et minutur, eller du kan bruge det som et start-stop-automatik. Så du får masser af fleksibilitet og muligheder med den her ovn. Ovnen overholder standardmålene, men husk lige for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Og har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os.